Jeg hedder Karsten Lauritsen. Jeg er folketingskandidat for Venstre, stiller op i Nordjylland. Statsministeren har udskrevet folketingsvalg. I løbet af de kommende uger er der valgkamp, der selvfølgelig slutter af med, at alle danskere skal ned og sætte deres kryds. Det bliver en spændende valgkamp. Den kommer til at handle om økonomisk ansvarlighed, hvilken vej Danmark skal i den kommende valgperiode. Der er to veje. I Venstre går vi til valg på økonomisk ansvarlighed. Vi har lagt en plan frem, der sikrer balance mellem indtægter og udgifter, fordi at det er ligesom med statens økonomi, som med din og min. Man kan ikke bruge flere penge, end man tjener. Socialdemokraterne og SF har lagt deres rød plan frem, som jo er fin og flot, printet på glitret papir, men når du dykker ned i substansen, og det er jo det et valg, som du skal træffe, må handle om, indhold, ikke form, så handler det grundlæggende om, at Helle Thorning skal sætte sig med Harald Børsting, og så skal de drikke sig en kop kaffe og finde ud af, hvordan vi løser landets økonomiske problemer. Det er ikke ansvarligt. Det er den vej, som Venstre vil, hvor vi laver en tilbagetrækningsreform, hvor vi sikrer balance mellem indtægter og udgifter. Jeg glæder mig til valgkampen, til at komme ud og snakke med de nordjyske vælgere, fortælle, hvad jeg vil og hvad jeg kan for Nordjylland, men jeg har brug for din opbakning. Dels i forhold til økonomiske bidrag på min hjemmeside, men også i forhold til hjælp til at sprede mine politiske budskaber. Så hvis du har lyst til at give mig en hånd og hjælpe mig med, også i den kommende valgperiode, at tjene og sikre nordjyske interesser, så gå ind på stemmelauritsen.dk og giv mig en hånd.